Velkommen til Selina og Alexander Sjov.dr.dk. Godt så, mine venner. Og ja, her kan I så se, hvordan det er med teleportere. Se, hvordan han snor den op. Og så når der han har taget den op, stiller han den lige der. Så slipper I for at tage det, gå med den op. Nå, jeg har vist noget af min sko. Hvad må jeg have i? Hvad må jeg have i? Hvad må jeg? Se så først. Var det en smule vildt? Det synes jeg i hvert fald det var. Men jeg skider ikke have min sko på. Og her skulle vi se den nydelige udsigt, hva'? Så kom i dag. Altså, nu skal vi hen og se den nydelige udsigt. I godt? Og husk, I skal altså huske at gå ind på Selina og Alexander Sjov.dr.dk. Det skal I altså bare huske. Og nu kommer vi ind til den meget fugtige tunnel her. Det er en smule våg, men altså ja. Sådan går. Her kommer vi så til en smukke udsigt over det hele. Nej, se her. Ja. Godt. Og så, nu rutscher vi ned. Kameraet får også lov til at rutsche. Men først når jeg siger nu. Stikke i start, hva'? Okay. Altså, nu skal vi have lov til at lave nogle vittigheder. Godt så. Okay, nej, nu er det meningen, at vi skal lave noget om hinanden. Du siger altid, at du er super sej, når det er du hele tiden. Tror du er så sej med den der Batman-trøje? Nå, så du tror, du er super sej, du er så bleg i gamle dage. Fucking dig. Ved du hvad? Du er så dårlig til at rappe. At det halve kunne være løgn. Hvad? Det sad bare ikke. Har du en mursten? Nå, men til at smide den i hovedet af dig. Den sad bare lige. Den sad vist ikke lige. Har du lige set dig selv? Du går altså med dine bukser, der er længere op, end du selv kan nå. Nå, men du kan ikke engang finde ud af at hoppe for den der, eller gå derop. Taber!